dag, mine damer og herrer. Jeg håber, I har det godt derhjemme. Det har vi ikke rigtig her. Det er lidt ulækkert. Jeg er sammen med Lasse og Mie, og vi skal lave en lille mojito med stød. Oh. Vi har sådan nogle stødarmbånd her, og Mie får lov til at give os stød. Jeg synes ikke, Mie skal have lov. Der skal lige siges, at vi har gjort lime klar. Og vi har gjort... Jeg kigger på de der fingre der. Ingen knive. Vi har ingen knive og sådan noget, så det er... Ah, shit! Vi har vores glas her, de er unbreakable. Så de er altså ret sikre. Og så skal vi ellers motle. Vi skal se i gang. Altså, det er den længste mojito i verden, det her. Er klar? Det er virkelig langsom mojito. Okay, mojito med lille og stød. 3, 2, 2... No! Ej, jeg skal da sukker i. Ej, det falder ikke. Okay, lidt mere lime. Jeg synes, det mangler lidt i drink, der er lidt... Der er lidt mangler, ikke det? For lidt af vores alkohol, fordi vi allerede nået til vores... Ah, lille! Den er super fin, den dejlige friske af det sommer. Jeg skal have noget. Her er en lille ske. Jeg skal have noget mere, ikke du vil sige, den her. Så har vi kraftet med den der. Jeg er færdig. Ikke mere sted. Det er ulækkert. Jeg kan lige smage på dem. Så er vi done med vores mojitos. Jeg synes, det er længst ikke mojito challenge. Det var noget, vi skal prøve igen. Ja, jeg har den stadig på her. Ja. Og man får sådan nogle mærke, prøv at se. Ej, sådan en klokken er ondt, mand. Ej, undskyld. Siger du nu? Jeg har det så dårligt. Som i din tur. Vores, ja. Nej. Skal vi lige smage på vores... Nej, det er mig, der skal smage. Vores drink. Jeg synes, vi skal... Okay, du får lov. Du får lov hurtigt, så. Ikke dårligt. Jeg er ikke så meget i den der. Altså, det, for mig så smager det her af limonade. Og den her er tættere på... Nej! Fordi stød, der mangler fucking bingo. Mojito. Ja, jeg mangler noget i den her. Nå, ja. Godt, hvis I vil se flere videoer med stød, så kommer de ikke kanal. Her. Find en anden kanal. Vi kommer aldrig mere mojito med stød. Men husk lige at like videoen og subscribe, fordi at drengene her, de har... Vi led for jer. Ja. Vi ses i næste video. Jeg håber, at det bliver mindre dumt. Det håber jeg virkelig. Vi ses.